Halløj, og velkommen til Loke, eller Loki, som man hedder på engelsk. Han er simpelthen kommet til Fortnite, og ganske fin skin, lidt højt, synes jeg, de der horn der. Jeg går ud fra, at det har han måske i serien. Men det kan jeg godt være en Eddestein ude dem, sådan umiddelbart. Jeg tror, der er mange, der gerne vil have, fordi de er så lidt små høje, de der horn der. Man skal ikke ud i en sniperfight med ham, tænker jeg. Det, ja. Og der er en kappe til ham, som er også sådan ganske, ganske fin. En pickaxe. Lidt guld i det, med noget blå sølv. Ja. Yeah. Og så sådan en glider her, som... Jeg er ikke så glad for de her gliders, når det ikke er paraplyer. Eller når man står på, men... Vi bruger den alligevel, og så har jeg taget den guld wrap på, så det matcher lidt. Er der nogen af jer, der har set Loki? Jeg siger Loki, fordi det hedder serien også, og det hedder skinnet, og som vi kalder ham Loki på dansk. Om den er den god? Fordi jeg har overvejet at se den. Lige nu er jeg i gang med at se The 100. Og når jeg er færdig med den, så overvejer jeg at måske få noget Disney Plus og prøve at se den her. Fordi det virker som om, det minder lidt med Doctor Who. Det har jeg nok ikke set. Fordi det er ikke mange fra Danmark, der har set den. Og det kunne jeg meget godt lide. Så jeg tror, det virker som om, jeg har lidt det samme stil med det. Så det, ja, det er godt noget, jeg skulle prøve at se, når jeg lige er færdig. Ud af det, så der kommer nogle quests, som jeg også lige går lidt efter, tænker jeg. Jeg kommer ikke til at gå sådan helt efter dem, men hvis jeg lige får muligheden, så kan det godt være, at jeg lige gør det. Ja, man skal simpelthen experience low gravity med alien nanites eller på mothershipet, så man skal op i den der game der low gravity, eller så skal man bruge de der ting, men de er ikke kommet endnu, sådan som jeg forstod det. Alien nanites, det skulle være sådan, man skulle bruge til at man skulle kaste en område, som så hvor det så bliver low grav, og så skulle man kunne bruge dem til at crafte normale våben om til de der nye våben også. Og så skulle der komme en ny pistol, men den er ikke kommet endnu heller, som det, jeg skulle bruges til. Det er nok kun det, der man kan lide PJ. Kan man tage en fjende med en UFO. Og... Damage er en abductor. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. En abductor. Det er ingen idé. Og så skal man hunte infected animals. Så det er bare en kylling eller et vildsvin, eller sådan, der løber rundt med den der dumme alien ting på hovedet, tænker jeg. Okay, det burde ikke være så svært. Den der skal jeg lige finde ud af, hvad fanden det betyder. Men ellers så... ja, det lyder til noget, man kan have med at gøre. Så lad os bare komme i gang. Jeg har set det, som du er på. Og det er jo den. Men yeah. Jeg aner ikke, hvem det er. Det er sådan gud sådan fra nordisk mytologi. Eller gud. Jo, han er vel en gud, men han er ikke sådan... Han er ikke sådan en lidt ond en? Jo, han er sådan... Han er på flere sider. Han sådan... Han stoler ikke rigtig på ham. Sådan som jeg forstod det. Nej, det var sådan, jeg husker det. I hvert fald fra juli Valhall. Ja, men jeg tror, det er det også, jeg har kan huske noget fra. Ja. Jeg overvejer nemlig set, når jeg er færdig med The 100, men jeg skal lige have købt Disney Plus, så. Vent, hvad overvejer, når du overvejer at se... Nå, okay. Jeg tror, du mente juli Valhall. Jeg tænkte, jeg vil sige, det vil også være fint, men så vent lige til det bliver lidt fint. Jeg håber, jeg lander derovre. Ej, ja, det går du. Jeg skal bare lande lidt før, så du går ind. Wait, kan spil du... spil! Holy shit! Det kan du ikke se, det er vel. Du kan ikke se, når jeg popper min glider, vel? Prøv at se, hvor langt vi ikke får... Ja, vi kan ikke se hinanden på mappet lige nu. Nej, men altså, det er sådan, altså, på min synspunkt, der er hele... Altså, hele mappet, det bare lyser op under mig, når jeg popper den. Nej, han kan ikke! Got him! Jeg stiller mig sådan på afstand af den. Så man kunne lige kunne nå den, men hvis de skød på kuglen, så ramte de ikke ind. Det ikke er meningen, men det fungerede bare godt. Men til gengæld er godt nok ikke hele det her, synes jeg. Og en tag. Og en pump. Jeg tager bare våben med. Fuck, nej, det var ikke med. Ja, det var flot gjort. Ja. Hvad skulle det? Jeg lige besluttede mig for at være driver. Jamen, jeg skulle have den der på hovedet. Men så skal du lade være med at skyde den. Ja. Yeah. Går jeg ud nu? Altså, der var... Det var fordi, jeg ville prøve at smadre kisten. Kan du holde det store? Ja. Nice. Så tager jeg, slupkanon med. Det er flål. Nej, det er en kiste, der er smadret. Fordi der er jul. Wow. Okay. Jamen, thank you. Så han lagde mig med her. Fordi den er spawnet ind sådan der. Fuck. Wait, hvorfor er alle bare væk først vej? Jeg kan ikke lide det nu, fi.
Det er sådan noget fireworks show, det her. Jeg vil, du kan se det. Nå, det er måske også godt nok, du kan det. Hver gang jeg ser dig, så er det fireworks show. Uff. Jeg er fed. Jeg prøver... Jeg lige prøver at klare noget her. Der kom. Altså, hans SMG fungerer. You want ice cream? Nå, no, den når du ikke. Uheldt. I do not want men. Nå. No. Hvis hvis du nu var et sejlskib, ikke? Ja. Yeah. Så vil jeg prøve at sige noget andet, end jeg plejer. Okay. Er der ikke noget med på det åbne hav eller sådan noget? Nej. Okay. Jeg er... Det er selvfølgelig også klart, når man snakker sammen hver dag, så begynder man at køre lidt loop. Ja. Den her glider, den ligner, den har sådan ansigt. En, det ligner kun der et andet hold. To andre hold måske. Et andet jeg tror kun, jeg kan se, en mand der. En saucer. Det er en, hvad hedder sådan en UFO. Hvorfor får man 200 for at flyve sådan en? Den skulle give minus, mand. Ej, men hvor fløj han hen? Op på taget. Nej, bag. Han er her. Han er nok. Der er ikke meget liv. Eller hvad? Hvor meget liv har sådan en? Sådan. Nice. Jeg var også lige til at brokke mig rigtig meget. Okay. Oh. Jeg tror måske, der er en AI ved dig. Jeg har misset lige skud på en AI. Nice. Er det Discord? Det er Discord. Okay. Og de skal bare ind. Okay. Men umiddelbart klarer du det. Ja, den ene... Var jeg ikke død? Jeg troede, jeg var død! Det er derfor, jeg stopper med at skyde. Jeg troede, jeg var nok. Jeg kunne ikke se noget. Okay. Ja, så bliver jeg bare siddende her. Så skal jeg... Altså, de er low crackback. Ej, jeg troede, jeg var... Crackback 2? Ja, jeg tror... Jeg troede, jeg var knocked. Arm 7. Han arm headshot, og han er... Han arm lidt. Arm 6. 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Okay, Drake. Stop af. 6, 6, 6, 7. Knocked. Skal jeg tage ham, eller skal... Ja. Det kan du godt. Nej, han røg helt ned i coral. Wait, what? Du er stor... tilbage, han ligger her. Og stod om 43 meter. Guldpump. Så hvis du finder en tag, så meget gerne til den her. Okay, jeg har en tag. Thank you. Jeg tager to tag. Derfor, jeg kan også mærke, at lige nu, der er en tag-spiller. Yes, who's back? Jeg har ikke rigtig match, der skyder den ned, så... Altså, så er det godt, du skal bruge match til det. Hehe. Got him. Fuck you. Ja, det var sgu lige en... kort lagging. Har du lag? Det prøver at blive skudt. Okay, her. Nej, der er en over der også. Eller er han? Stop. Jeg går igennem mit eget flammehav. Like Jesus. Nej, det var han stod noget med vand. Ja, det var Moses, der delte vandet, ikke? Det er sgu da rigtigt. Eller Jesus, Jesus gik på havet. Ja, det er rigtigt, Moses han skilte vand. Ja, det er rigtigt. Hvorfor er det den der kylling? Der kan man altså godt, høre, at jeg har en fortid på en skole, hvor man havde kristendom mere end de fleste. Ja, vi havde også kristendom. Jeg fulgte ikke så meget med. Det har ikke lige sagt mig så meget. Jamen, vi havde kristendom mere end de fleste. Nå. Jeg gik på en katolsk skole. Jeg tror, andre havde en gang om ugen, vi havde to, og så var vi i kirke sådan 8 gange om året eller sådan noget. Ja, okay. 11, crack knocked. Holy shit! Ej, det var voldsomt. Shit. Oh fuck, det er så fedt. Det er oh nej. Not the time now. Han er nede. Jeg skiftede lige til amerikansk tastatur med keyboard. Det er også bedre. Ja, det er meget bedre. Man ikke skal bruge AO. Ja, der er ingen grund til alt det der. Ja, der jeg havde et fucking aim. Ja, det var. Men de sad begge to bare kiggede efter de andre. Jamen, det er det. Så hvis jeg bare havde et aim, så ville det være rart. Kan du komme? Kan du skyde mig ned? Bare skyde mig ned. Åh, de er ikke snart.
Dang it. Jeg gør, men... jeg var også for f***ig aim der. It's okay. Wait a minute. Vent, er der ikke fest? Nej. Ingen spil. No scan. No scan. No skin. No skin. No scan. No, no, no skin. You want good skin? Are you want good skin? Yes, I want very good skin, yes. Wait, okay, så der er nogen, der kommer ud fra spillet der, så... Så det er kun her, vi bliver skamet, det... Okay, fedt. Ja, ja. Oh shit, der... Fuck! Jamen, jeg havde sagt, at der var folk. Oi! Han har cracked ham her! Og det er du også. Ja. Og han først også. Han er sådan jo cracking hus. Du er ikke engang cracked kønne. Ja, lige for at huske jo. Ja, ja, præcis, så du ikke cracked kønne. Jeg har ikke skudt på ham. Nuffie! What?! Nuffie! Kan du ikke se, han skød mig med den der fucking fuck gun! Nuffie, jeg skød... Nå jo, han kan se mig! Ah, han er scannet! Ah, det er smart! Det havde jeg ikke tænkt over. Nuffie, jeg skal nok have dit kort, jo. Oh! Nej, så vil han redde den bitch! Nej! Oh my god. Nå, men jeg skal have våben med til 2, kan jeg se. Jeg kan nå det. Nej, den stoppede! Ej, dommer. Det er ikke fedt. Ind i autocamperen med dig. Oh. Ej, men altså. Jeg synes, at jeg havde rebootet. Den var færdig med at sætte ned, og så stopper jeg, fordi den var færdig med at sætte ned. Det synes jeg, der var skam. Den var ikke færdig på min. Det var den på min. Det er næsten overbevist dig. Åh. Kan du lade nu være med at dø og spawn helt? Ja, men jeg skal da prøve, for fanden. Og hvor er så mange i weeping, hvad fanden? To i morgen fra, fra den anden. Ja. Bracket, kan man sige, ikke? Jo. Og så Danmarks... Holy shit, det er bright her. Men ja. Ja. Ja, hold da op. Hvad sker der? Ingen idé. Den er ikke sin skid. Nej, ikke heller ikke. Det er sådan ligesom om det er tåget, men også sådan virkelig lyst og lidt pink. Ja, det er. Der er sådan lidt lyst, hvad det sker. Nå. Men så bliver semifinalen spillet tirsdag og onsdag. Og så finalen bliver spillet søndag. Okay, der er lige en del imellem. Men hvorfor hold... Vi kan bare lade det. Ja. Bro, kan vi leve med? Ja, ja, det er fint. Jeg kan godt lige tænke mig noget for nogle flere. Nej, men jeg ville sgu de lukke. Ej, så f***. Hvad er det for et jøjning, det der? Dommer. Nå. Vi skal ned på den der. Ja, jeg skulle lige sige, jo. Må den anden hold. Tror jeg. Gør det ikke? Det er bare en looter. Ja, jeg kan jo match. I am actually from Bangladesh. I'm actually from IQ, wait. Man. Wait. Why is fish? Ej, jo, ja, det er... Yeah. Det var ikke det bedste. Ja, jeg skal ikke have våben, når jeg kommer med herind, for jeg kommer ikke ud med noget skjold. Nå. Og jeg har et godt våben og et blot våben tilbage. Og det er ikke noget, jeg har tænkt mig at bruge, så... Skal vi bare lade nogen på den der? Jeg kan godt. Men hvorfor skal vi det? Vi kan faktisk... Man kan lade... Komme væk. Vi kan lade den på den ene, og så glide til den næste, og så til den næste igen. 178. Det vil bare ned. Get in. Der plejer at være strøm! Er vi ikke enige om det? Jo. Har de fjernet den? Det er da i hvert fald ikke nogen, der fortalte os. Nej! Okay, for det er også bare en uheldig dag. Hvad? Altså, man plejer 100% bare sådan, kan lige sådan gå bagud, og så er der en strøm, man kan gå ind i. Det var der fandme ikke der. Ej, det jeg synes, det jeg ser det som spillers game også. Det, ja. Det er ikke vores fejl, det der. Det, nej.
Ja, det er nogen, der ikke lige har fortalt os, at det er lavet om. Spil! Du får dem alle sammen. Det tror jeg ikke, du fik førhen, når nej, det er rigtigt. Der hører jeg spil, og så går du ud, og så... Ja, det er rigtigt. Det er bedre nu. Spil! Ja, yep. Det er jeg altså bare glad for, at jeg fik fikset for dig til. Uha. Pol er så også udmærket. Ja, jeg fik en pistol, og så din yndling, og så intact. Tim! Oh my god! Vi er simpelthen bare, oh my god! Hello, so much twins, oh my god! Vil jeg synes, den tid, man vinder med. Ja, hvad? What the fuck? jeg synes, den tid, man sådan ender med at have tilbage, når man, hvis man kommer i guld. Man burde måske på en eller anden måde burde den gøre et eller andet. Man burde ikke have den samme tid, men man burde få lidt mere tid, hvis man havde meget tid over os. Men ja. Ja. Kom her. Lå mange gange ham der. Tak. Ham der har været irriterende mod mig. Ja, han der har drillet mig. Ja, der er to mere nu. Han er en drillepin. Det var ham der var mig. Boba him. Fuck, der kommer et hold mere nu. Fuck, han mistede et andet skud. Dang it. Hey, blev du ikke taget? What the fuck? Så kan du reboot. Reboot time. Wait, what? Han er ikke tilfreds. Vent, han smager over dig. Ja, det er godt. Han har også ramt lidt. Jeg har Nuffen. Godt lavet Nuffen. Vi skal... Jeg skyder hovedet! Nej. Sådan der. Tag mig! Tak. Er det ikke flot? Så dårlig lige nu, mand. Ej, jeg har en dårlig dag. Okay. Rip my alien friend. Er du sød eller værd? Jeg sagde, er du sød eller værd? Nej, men nej. Gør vi sådan her. Det er nok umuligt, det der. Wait, de rammer faktisk. Ja, det er det sidste hold. Ah, wait, what? Så er det godt, at de er sådan efter mig. Hvor fanden blev det andet at lage sådan? Ah, okay, de døde bare ret hurtigt. Jeg ved det ikke, Jim. Ja. De må have været... Ja, det lyder sgu heller ikke. Ja, der havde en big pump måske bedre, hvis jeg... Altså, jeg rammer sig ikke noget skud overhovedet, men... Altså, hvis det var... Så tror jeg, der er stadig chance. Det er rigtigt. Believer, der er musik. Det er bare et dejligt sted. Der kan alle være med. Vi er jo sammen i ro og fred. Det er ægte kærlighed. Du skulle tage at komme forbi. Tag en tur ud på molen. Det rimer ikke, men det er lidt... Tag en tur i Tivoli. Det ved jeg sgu da godt, men der er en mulig believer i din hat. Kan du se, der er Tivoli? Det er måske lidt sådan noget karnevalagtigt noget dernede, det kan jeg godt se. Men det er da ikke Tivoli som sådan. Det er jeg har aldrig set så meget bedre Tivoli i mit liv! Han fik taggen! Jeg er landet endnu. Må du lande der? Det er selvfølgelig smart. Nej. Gør det så ikke. Du kan ikke få mit kort. Nej, nu fik jeg sådan noget igen. Nu er fie... Jamen, det kan du ikke. Det... Oh, I have many bad today. Hvad er bare sidde og tage fejden? En ned til venstre for dig. Hvad er det også? Nå, skjold. Med igen. Apropos det der med at stå og tage fejden. Åh! Kønne af pork! Men så er næste problem der så. Og det er lidt det større et af slagsen. Åh! Jeg ved ikke hvordan! Fik du det? Jeg ved ikke hvordan! What the fuck? Men... Altså man kan hvad man vil nu, Fyre. Det er ikke det man siger. Du når ikke at poppe det inden du, der bliver taget. Fuck!
Og jeg bliver ikke taget her. Nej, præcis. Nu bliver du taget. Det er fandme uheldigt. Jeg kører noget som helst. Det gælder ikke. Men der er nogen nede til venstre for dig, der lige sprang noget. Så jeg tror ikke, de er blevet taget med. Han har sat med hat på. Efter en flot hat, som den egentlig har på. Det var en god udgave. Har du mange sniperskud? Og shotgunskud også egentlig? Ja. Ja, jeg har mange shotgunskud. Jeg skal lige have nogle af de shotgunskud tilbage. Jeg splittede halvt. Ja, det fungerer ikke. Oh fuck. Kan du komme væk? Ja. Jeg launch. Okay, så der blev bare et andet hold også. Oh my god. Alle de targeter også nu. Eller targeter den fight her. Ja, det er ikke så fedt. Du er bedre her, kønne. Der er dejligt meget raw heal på dig. Der er stacked. Det går jeg nødt til lige skal dem ind. Tænk, du så dem. De gik godt. Jamen, det er lidt det. Jeg troede ikke, du var til sådan noget peasant. Nej, egentlig ikke. Det her vidste, var et bål, du ved, det så. Og så jeg lige, de lå foran. De er splittet, kan man sige. Det er jo meget vel. Close. Og de har tryk af basen as well. Det var bare ikke nok. Ej, men det er en startkønne. Det er til gengæld ærgerligt at score vand. Det kan være lidt problematisk en gang imellem, men der har vi ham med kønne, kriger, røn. Han er ikke mere skjold tilbage. Det kan blive et problem, det her. Men har muligvis et skud på en her. Et gratis kill måske. Er det ham, der er low for før? Han er en sneaky motherfucker. Det er han. Det har han altid været. Han får en. Og der får han ham helt. En ved en. Ja, masser af det jo. One bandy. Skal ned og finde det HP, hans opponent smed. Det var lidt det. Det er godt spillet kønne. Op og få den high ground. Uden at tage damage endda, selvom han lige kyssede stormen. Bedre. Han faldt ned. Hans modspiller faldt ned. Kønne. Trekanter. Det er alt, han ser lige nu. Oh my god. Han skal holde den high ground. Han har stadig fin match, kønne. Her. Der er blevet kaldt, det dem her, du vinder, kønne. Og det virker som om, at det har givet ham modet til at fortsætte. Der er kød. Kønne er simpelthen distraheret. Fuck. Kønne er simpelthen distraheret. Han bobber op og ned. Hvad som fanden? En kalkun i vandet. Sådan er jeg. Hans modspiller er presset. Kønne er presset. Han presser ham. Der bliver presset som at han skal føde. Kønne føder en sejr, en victory royale. Det blev en victory royale til Mr. Kønnemus. Altså det var noget commentator potential du har der, hva? Yes. Jeg var inde om det sidst. Jeg hørte ikke rigtig efter. Men jeg hørte det med at jeg fødte en victory royale. Jamen det var fordi jeg sagde at modstanderne var presset og du var også presset. No. Og de presser som om de skal føde. Og så blev det til at du fik den victory. Ja. Ja. Nu er det. Wait, nu er det der igen. Wait, det var på grund af min emote. No mind. Okay. Jeg glemte det. Det er jo fordi der er spotlight på dig for helvede. Det var det.